Forsteninger. I løbet af de næste par minutter vil I se nogle billeder om, hvor vi selv var på stranden og fandt nogle forsteninger. På stranden. På stranden kan man blandt andet finde vettelys og søpindsvin, men der er stadig større chance for at finde forsteninger på Møns eller Stevns Klint. Selvom man er kommet på stranden for at finde forsteninger, så har man stadig lov til lidt sjov. Man bliver jo nødt til at slå på murstenene, før man ved, om der er forsteninger inde i den. Grunden til, at der er større chance for at finde forsteninger på Møns eller Stevns Klint. Møns Klint består op til 100 meter høje kridtaflejringer, der blev dannet i slutningen af kridttiden for ca. 75 millioner år siden. Og det består af skallerne, de såkaldte kogolitter fra kalkflagelator. Kalkflagelator og kogolitter er en alge, som er en stor del af kridtet i Danmark. Tilbage til stranden. Der er godt nok ikke blevet fundet de store fund, men vi leder videre. Desværre fandt vi dog ingen forsteninger, men det blev fundet 30 cm lange konkylier og masser af lykkesten.